Vi skulle ud og vælte træet af. Jeg vil vise, hvordan man vælter et træ ude i skoven i gode og sikre forhold. Som når jeg går i skoven, så har jeg jo altid mine støvler på, som har savværn på. Jeg har mine savbukser på, som også har savværn mod staven. Det her det er ting, som enhver skovarbejder har på, når han går i skoven, og det kan jeg varmt anbefale til alle andre, der går i skoven og bruger det samme. Så har jeg med at tage mit bælte på. Jeg har altid mit bælte på i skoven, og så har jeg mit værktøj med mig, det jeg skal bruge. Kombinøgle til min sav, tang til at tage mit brænde med, målebånd og så videre. Og en anden vigtig ting, som jeg altid har med, det er den her. Det er min enmandspak, som er en lille forbinding, som jeg bruger, hvis jeg skulle komme til skade. I kan se, min den er ikke blevet brugt et stykke tid, den blev tjekket en gang imellem, men altid en god ting, hvis uheld er ude, så har vi en med til at hjælpe os. Der er næsten klassisk min hjelm, med høreværn og øjenvisir. Det gode ved det her med, hvor øreværnen de sidder fast på hjelmen, det er, at når først høreværnen de er sat på, så hænger hjelmen også godt fast på hovedet, det er meget rart. Det er et par gode handsker. Det er det sidste værn, vi har mod vibrationer fra saven. Det er også temmelig rart, ikke at få ødelagt hænderne her. Har vi vores sav. Tanker lige op med benzin, når vi går i gang. Kædeolie. Nogle dage der bruger vi altid rapsolie, eller biologisk nedbrydelig olie. Det er rigtig godt for os selv, og det er rigtig godt for naturen. Så kan jeg også lugte lidt af grillbar en gang, men det er meget rart. Jeg har mit fældejern med. Arbejde i skoven, det er rigtig skønt. Det er rigtig dejligt. Men undgå at gå i skoven alene. Tag en ven med ud, når du laver dit brand. Sådan I også altid har to til at få en god dag ud af. To til at passe på hinanden, I kommer hjem igen. Det her er et rigtig godt størrelse træ til brænde. Vi skal have væltet derfrem. Jeg laver et lille forhug her på forsiden. Eller den lille trekant, som man populært siger, men det er den vej, der siger, at træet skal vælte. Bagefter så skal jeg fælde sådan lidt ind, putte mit fældejern i, skære resten af træet, og så løsner en lille smule af fældejern. Det er den vej, som træet skal gå. Det næste jeg laver, det er fællesnit, og sørger for at være et lille stykke over bunden af dit forhug. Og på sådan en træ her, lad 1-2 cm være til fældekam. Ikke for mig at bestemme, det er for let. Holdekammen er det, der bestemmer, om træet det bliver på sin vej på vej ned. Ja, først så satte vi forhug af, put saven ind, putte mit fældejern i, sørg for at træet det ikke vælter tilbage, eller har en mulighed for at løse træet op. Kig over, sav frem, og det er holdekammen, det er det hængsel træet vælter over. Det er din passende størrelse holdekam for at træet den her størrelse.
Jeg har mit målbånd med her. Så deler mit træ op i 1 meter stykker. Så er det ikke tungere, end jeg godt kan få det op i traileren og få det med hjem. Jeg mærker mit træ op hele vejen ud og skærer det op på tilbagevejen. Her er et godt trick. Brug dit fældejern. Så der ligger sådan en stam her hen ad jorden. Den største hurdle, når man går i skov og brænder, er altid, at kommer man til at tage sten, eller kommer man til at tage jord. Så bliver saven døv. Det er et træls problem for mange at holde deres sav skarp. Men her er et godt trick med at lade være med at skære jorden. Skær en lille smule fra oven hele vejen hen, 3/4 ned, eller hvor langt man nu tør. Sæt dit fældejern i, som også er en vendekrog. Det nu er, hvad side træet ligger du til. Ja, nu er vi træer om på den anden side. Nu kan jeg komme til at korte mit brænder op, uden at røre jorden. Det er bare dejligt. Tangen her, det er et rigtig godt stykke værk, når vi går i skoven. Det er løst stykkerne med. Ja, så går vi videre til næste træ. Ja, det er meget brugt, og man køber en hel top. Vi er her i skoven været ude og tage det, vi skal bruge vores træ til industrien. Resten af det her store bøgetræ, det bliver så typisk solgt til brænde. Det er typisk større dimensioner. Derfor er det godt at have en lidt stærkere sav til. Og nu er vi straks ude i, at toppen er meget større, og den er meget tungere. Så her vil jeg så skære den op i min brændelængde med det samme. Til min kakkelovn, der skal det være 30 cm. Og man har ikke så mange muligheder for at flytte træer, fordi det er tungt. Men der er et par små tricks, man kan lave, når man kommer herud af.